Ty, hvorfor har du skrevet den her bog? Det har jeg ikke mindst, fordi jeg er overbevist om, at alle de rædselsberetninger om fremtiden, som den moderne litteratur bliver oversvømmet med, tager fejl. Og det er bestemt ikke lige meget. Der er som bekendt mere energi i glæde end i angst. Men hvorfor hedder den så Stafet? Altså titlen skal minde os om, at vi står på skuldrene af dem, der kom før os, og det samfund, de skabte. At de ligesom gav stafetten videre, så at sige. Ligesom vi selv kommer til at give en masse erfaringer og et samfund videre. Hvad mener du egentlig med den moderne utopi? Det, som du nævner i undertitlen. Altså, der er jo skrevet utopier før. Men pudsigt nok næsten ikke i de seneste årtier. Og det er jo ellers lige nu, hvor vi kan se konturerne af en bedre fremtid ude i horisonten. Men vi har også nogle andre forudsætninger i dag, end man havde tidligere. Ja, og hvad er det for nogle forudsætninger, du mener? Altså, min bog spænder over 200 år, frem til 2070. Men i den sidste del, der kan man sige, at vi opererer med det, der lige præcis nu hedder nutiden. Og der skaber vi forudsætningerne på to centrale fronter, på demokratifronten og på teknologifronten. Forudsætningerne for at skabe en ny samfundsform. Og jeg tror meget på, at historikerne en skønne dag vil omtale vores nutid som en ny oplysningstid, hvor vi skabte det gode liv, hvor alle er deltagere i samfundet, og hvor vi for længst har opgivet enhver tanke om, at arbejde er selve livets mening. Mm. Mm. Og så er der teknologisiden. Altså forskerne mener jo, at allerede om en halv snes år, så er de klar med den første model af de kommende kvantecomputere, som jo vil være de computere, vi kender i dag, langt overlegne på en hel række felter. Okay, hvordan kan du vide, hvad fremtiden bringer? Altså, det ved jeg jo sådan set heller ikke. Men jeg vil godt understrege, at jeg har ikke skrevet om det, jeg bare håber, der vil ske. Jeg har vitterligt prøvet at skrive en bog om det, jeg tror, der reelt kommer til at ske. Ja. Er den svær at læse? Både og. Fordi bogens emner er ikke alle sammen nemme. På den anden side, så er der stort set ikke nogen fremmede ord i den, så i den forstand er den let at læse. Er den rettet mod en bestemt målgruppe? Nej, overhovedet ikke. I virkeligheden har jeg nok mest skrevet den til mig selv, for at arbejde med de tanker, jeg går og gør mig. Og så tænker jeg, at alle, der er interesseret i mennesker og i de forskellige samfund, de lever i, kan læse den. Ja, hvorfor udkommer den så kun som e-bog? Altså, det korte svar er, at formelt set i forhold til det, bogen selv fortæller, så udkommer den i 2070. Ja. Og på det tidspunkt kommer der nok ikke flere bøger på papir. Og det føles ganske udmærket at være i overensstemmelse med de værdier, som er gældende på det tidspunkt, hvor den udkommer. Og hvor kan man købe den så? Ja, det kan man på nettet. Man kan bare søge på for eksempel Stafet og Tyge Christensen, så dukker den op. Kan den lånes på biblioteket? Ja, den kan lånes på e-reolen, hvor man ellers låner sine e-bøger. Og så kan man jo læse den på en hvilken som helst computer eller på en e-reader, hvis man har adgang til sådan en. Tak.